Intet tv-program uden kendte. Alle spørgsmål er stillet én gang. Nu stiller jeg dem igen. Velkommen til Kendisrouletten. Mia Lyne, tak fordi du kunne komme. Selv tak. Vil du have en kiks? Jeg tænkte måske en halv, ja. Ja, vi kan dele. Det kan vi gøre. Sådan. Tak. Det største. Ja. Så sidder vi her igen. Ja. Det er Kendisrouletten. Okay. Kan jeg lukke dig til at spinde den alt, hvad du kan? Ja, det kan jeg tro. Siddende. Ja, det er godt. Øj. Nummer 4. Spørgsmålet fra Chili. Er du klar? Hvilken betydning har nosserne for dig? Må jeg lige høre. Det står her, Mia. Det kan godt være. Nå, lad os hoppe videre til næste. Hvad? Det stemmer. Hvad er det her for et program? Det er verdens bedste tv-program. Mm. Hvad er det korrekte udtryk for at tage en fyrs? Penis i munden. Nej. Nej. Nej, det er ikke det. Ej, du må ikke klippe ud. Prøv at sige det igen. Det klip ud. Ja. Den sidste. Klip. Klip. Hvad er det korrekte udtryk for at tage en fyrs boller i munden? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Teabagging. Nå. Ja, så lærte man det. Skal vi hoppe videre? Ja, det synes jeg i hvert fald. Fordi jeg synes, det ikke tage nogle, også nogle andre slags spørgsmål der fra hjemmet, for eksempel, eller? Også vil der hjemmet her. Ja. Hvor mange stive tissemænd vil du anslå, du har set i dit liv? Hvad er næste spørgsmål der? Hvad kan du lide at bruge en dealer til? Jeg finder på selv at finde spørgsmål. Så skal jeg se, at der er et, jeg gerne vil svare på. Er det i orden? Ja, jeg tror lige, jeg har. Ja. Du skal have sommerfest på skolen. Hvad har du på? Der var lidt mere sådan. Sommerfest på skolen? Hvad for en skole? Ja. Du skal til sommerfest på skolen. Hvad har du på? Hvis det er nogenlunde godt vejr, så har jeg en kjole på, tror jeg. Men det kræver det varmt, for ellers så kommer jeg altid til at fryse. Nå. Hvem fra Peter Plus er mest dig? Ja. Nu kan jeg ikke huske sådan, hvad der sådan er meget karakteristisk for. Altså Peter Plus, det er jo den store varme bamse, der godt kan lide honning. Tigerdyr, der er den friske tiger, der godt kan lide at springe rundt. Mm. Og Grisling, der er den der lille forsigtige, men trofaste ven. Han var en god ven, ikke? Ja. Jamen, så er jeg nok med ham. Ja. Ja. Men tusind tak, fordi du var med. Selv tak. Fedt.